Vi skal... hvordan var det så? Vi skal finde beviset for A ud fra den her lineære sammenhæng. Og vi starter med at minus de to fra hinanden. Så skal vi ophæve parentesen. Og så går B ud med hinanden, fordi plus og minus, ja, det bliver så 0. Ja. Og så sætter vi, for at få korten, så sætter vi A foran parentesen. Sådan der. Og så skal vi så dividere x2 minus x1 på begge sider, så vi også får A til at stå alene. Sådan der.